Hej alle sammen. I dag vil vi godt lave en video om, hvordan man laver sådan nogle flotte negle. Ja, I kan bare se med. Vi starter med at tage sådan en her æske. Ja, der er en hel masse ting. Så tager vi det papir, der ligger herude. Hold lige hånden på det her. Ud. Og så er der en hel masse ting, man kan bruge. Ja. Og så skal man tage det overlag, der sidder oven på af. Altså, den her pind, ikke også? Er der sådan noget neglelak her med? Jeg ved ikke. Sådan noget klister-neglelak. Altså, så er der også nogle her. Falske-agtige negle. Nogle falske negle, men dem skal vi ikke bruge. Nej, de er ikke særlig flotte. Så er der også nogle her. Sådan forskellige ting, som vi kan putte på, og det er det, vi skal vise i dag. Med den her. Ja. Så tager man sådan en diamant, og så putter man den på. Der skal bare lige noget lim på neglen først. Ja, og så vil vi gerne lige vise det. Så lægger vi min negl her. Holder du den lige sådan? Nej. Ja, så tager vi noget af de der klister nu, og så putter vi det på neglen. På den ene negl her. Så har vi noget klister på den her negl. Så åbner man den der med de her diamanter. Der er sådan nogle stjerner og alt muligt. Men de er sådan en lidt tyk form, så man kan godt mærke det. Hvis man sådan rører her, så kan man godt mærke det. Ja, det går. Min veninde, hun er lige ved at åbne. Nej, vi er ikke veninder, vi er søskende. Ja, min tvillingesøster er lige ved det. Men hun har farvet sit hår, så man kan ikke særlig godt se det. Og så har hun også fået krøllet, så man godt kunne holde styr på os. Og vi ligner faktisk hinanden ret meget. Ja, man kan ikke kende forskel. Heller ikke, når vi bruger altid det samme tøj i virkeligheden. Og alt det samme make-up, og vi har den samme hårfarve, og de samme øreringe og sådan noget. Jeg har ikke øreringe i dag. Nej, det gør hun ikke. Nej, så tager vi bare. Så tager man en stjerne. Ja, vi vil gerne lige bruge stjerner. Dem har jeg også vist. Og så sætter man dem på. Man sætter den et ordentligt sted. Ja, sådan. Så sidder den fast. Og hvis man skal bruge den her, så er det fordi, man bruger sådan nogle her diamanter. Ja, jeg skal lige have lidt mere lagt på. Så prøver jeg lige at åbne imens. Okay, så tager vi den her stjerne. Vi er gode til at arbejde sammen. Bruger man den her pind til at skubbe rundt omkring. Så man ved, hvor de skal ligge henne. Her skal min ligge. Lige sådan i midten, og så putter man noget lak ovenpå. Så den ikke bliver særlig grim. Og så venter man et par timer, sådan, så når der er gået et par timer. Ja. Ja, jeg tager den lige af. Vi har lavet vores negle, så det ser lidt grimt ud. Ja. Ja, og det var vores video. Hej. Klik, hvis I godt vil have flere af vores videoer. Vi liker dem. Vi liker dem jo selv, fordi det er jo også der. I liker dem bare, hvis I vil have flere, og vi har faktisk lavet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, og så højere op. Ej, det her det er vores første video, men ja. Skriv noget om den, hvis I kan lide den, eller så bare... hvis I ikke kan lide den, så skal I bare trykke på buetegnet. Hvis I godt kan lide den, trykker I på yes. Hej.